Tongo. Stop dig selv. Fuck, du er grim i 4K, det var da helt sindssygt. Bare hvad? Nå, det jeg skulle til at sige, Tongo, det var, at du ikke har nogen venner. Hvad så med alle dem derinde? Det er ikke, de er ikke dine venner, det er nogen, du har betalt. Vi er bare blevet kidnappet. Hvad fuck var det? Der var et eller andet levende dyr i min. Hallo, prøv at dine slaver snakker til dig. Tongo, hvorfor har du kidnappet os? Se, vi er et middel i procent. Må jeg lige spørge jer om noget? Ja. Har Tongo betalt jer for at være hans venner? Nej, han har bare kidnappet os. Ja, det er klart. Tongo, du er en taber. De er mine slaver. Slaver. Slavologiet. Nej. Au. Tongo. Ja, hvad laver du? Se, jeg sidder og læser noget meget interessant. Med væk fra det. Fuck dig. Tongo. Så kan du lære dig, Tongo. Fuck dig. Og alle dine drømme. Fuck dig, mand. Jeg fuck dig, Tongo. Nej. Bare stop dig selv, Tongo. Tongo. Ja? Hvorfor er du skræmt? Fordi jeg er bare. Oh my god. Tongo, man må altså ikke slå på piger. Man må ikke slå på piger, Tongo. Okay, du får så tæsk. Tongo, hello, Tongo, hello, hey, Tongo, hej, Ja? hej, Hvad så? hvad så? Vi skal i elevatoren. Nej, Du tager ikke elevatoren. Du har ikke lov til det. Afsted. hvad så, Tongo, løb for helvede, løb, Tongo, løb, for satan, løb. Wow, der var jeg, nu følg mig, bror. Løb. Nu kan godt lade være med at være så grim. Men det er så, du gør det altså ikke let at være mig. Kom her. Din taber. Du er en taber. Ved du godt, du har et meget uinteressant liv? Ja. Ja, Tongo, kom nu. Lås nu bilen op. Tongo, kom nu. Du er så langsom. Ej, hvor du er langsom. Kom nu, helt ærligt. Tag det nu så. Kom nu videre i livet. Kom så, videre. Afsted. Jeg håber, du kører ind i et hegn. Jeg håber, du synes dig selv. Tongo. Hvad er der galt med dig? Fuck, du er mærkelig, Tongo. Har du noget at sige, inden vi slutter den her video af? Tak fordi I så med, altså. Jeg elsker jer. Ja, jeg har jo det her. Husk at abonnere til hans mærkeligheder. Og så må man håbe for ham, at I ja, okay, ja, nej. Hej.